normalt menneske for længst ville have givet op. Jan og Eriksson og Håkon Sundqvist har skrevet en stærk psykologisk krimi om, hvad svigt gør ved mennesker. Hvad mærte du da? Absolut. Tillykke. Det er ikke lykken. Nej, ikke Men det er sådan lidt anderledes, det der med at være to om at skrive en bog. Og hvordan I har ingen tilfælde, jeg tror. Det er lettere at være to om at... Når man siger, så er det mycket lettere. Du går dubbelt så snart. Er det rigtigt? Du har direkt respons och text. Ja. När man tvivlar så finns det alltid något som dunkar en i ryggen. Ja, ja. Nej, jag vill tro att det vill vara svårare, nämligen. Det var intressant. Ja. Ja, den glæder mig til at læse.